Hej Mikkel. Goddag derude, Brise her, og velkommen til endnu en video her på kanalen. Og velkommen til den video, hvor vi skal præsentere den første spiller på mit nye fodboldhold, Brise FC. Hvis I ikke ved det, jamen så har jeg startet mit helt eget fodboldhold op, Brise FC, som ikke er ligesom alle andre fodboldhold, men hvis I vil se meget mere, jamen så følg med her på YouTube, men I kan også følge med over på Instagram, Brise FC. Vi har også andre sociale medier, men det skal vi nok komme lidt mere tilbage til lidt senere. Men vi skal have præsenteret den første spiller. Og jeg har kørt hele vejen fra København til en lille by i Jylland, der hedder Troldhede, hvor der bor omkring 700 mennesker, har jeg kunne google mig frem til. Her i den her lille by, der bor en knægt ved navn Mikkel, som træner hver evig eneste dag med bolden. Han står ude i en garage, har jeg set på Instagram, hvor han står og laver tricks med bolden, og han er virkelig, virkelig dygtig. Jeg har fulgt ham i en længere periode, hvor jeg har kunnet se hans udvikling nærmest hver evig eneste dag. Så fra den dag, jeg startede med at følge ham, til nu, der er altså bare sket rigtig meget, og det er lige præcis sådan en spiller, jeg gerne vil have med på Brise FC. For på Brise FC, der handler det om at kunne motivere og inspirere andre. Så jeg håber jo, at når I har set den her video, jamen så kommer I til at tænke, at det vil jeg også gerne være en del af, og det vil jeg også gerne gøre mig fortjent til ved at give den gas med bolden. Jeg er sådan set ligeglad med, om du laver tricks med en fodbold, du sparker på mål, laver tunneller, whatever, hvad du nu ikke kan finde på med en fodbold, så laver saksespark. Det hele handler om at have det sjovt med bolden og give den gas og vise, at man udvikler sig, så vi en af dag kan skabe nogle bedre fodboldspillere selvfølgelig også. Ikke at vi ikke har gode fodboldspillere i Danmark, men at vi kan få nogle endnu bedre, eller nogle, der bare bliver gode til et eller andet, og måske bedre til nogle af de andre fodboldgrene, der er i Danmark og i hele verden, hvis det giver mening. Men vi er i byen nu. Vi har kørt i 3-4 timer faktisk, så lad os komme hen og møde den unge Mikkel. Jeg har lavet en aftale med hans forældre. De ved, jeg kommer, men det gør Mikkel ikke, så det bliver en overraskelse for Mikkel. Så jeg håber virkelig, at han siger ja til at være med på holdet, fordi hvis han ikke siger ja, så bliver det lidt fjollet. Men vi er i Troldhede nu, så lad os komme ind til Mikkel. Nu kører vi altså derhen af. Se om vi kan finde ud af, hvor han bor. GPS'en siger 2 minutter, men 500 meter, så det må være lige her rundt om hjørnet. Det skulle gerne være ned ad vejen her, og så til venstre ned i enden. Vi mødes med Mikkels mor først, og så finder vi ud af, hvordan vi kan planlægge det bedst. Og så faren har taget ham et andet sted hen, vi ved faktisk ikke, hvor han er hen lige nu. Men så om en halv times tid, så kommer Mikkel så, og så sætter vi nogle kameraer op, og forhåbentlig så får han en stor overraskelse. Og så kan jeg også sige, at jeg har lavet en aftale med FC Midtjylland, fordi at knægten Mikkel er så også fan af FC Midtjylland. Så bagefter vi har været her, så tager vi en tur ud til stadion, ud til MCH Arena, FC Midtjylland Stadion, hvor vi så laver noget derude. Og der gemmer sig endnu en overraskelse til ham, så det glæder jeg mig helt vildt til at vise ham. Han aner ingenting. Så det der bliver rigtig, rigtig sjovt. Nu ved jeg ikke, hvor meget moren hun gider være med, og faren, så det finder vi ud af. Det er ikke sikkert, at I kommer til at se dem, men Mikkel kommer helt sikkert til at se. Lad os gå ind og finde dem. Så er vi kommet ind til Mikkels hus. Han bor altså herinde. I får ikke lige adressen at se, men I får en lille smule at se af huset. For det første, vi har her, vi har alligevel en hils på den del af familien, der er hjemme. Faren og Mikkel er jo selvfølgelig et andet sted, så nu går vi lige herind, hvor det også er det sted, hvor Mikkel han træner. Så alle de tricks, I kommer til at se senere, og måske kommer til at se generelt i videoen, de er så trænet, i hvert fald for det meste herinde i garagen. I hvert fald om vinteren. Det må så være bolden Mikkel han bruger. Lidt mindre bold end den jeg selv bruger. Okay, Mikkel er ikke så gammel, Mikkel er ikke så stor. Men det er altså her han træner, og det fede ved det, det er, at det minder jo faktisk om mig, dengang jeg var lidt yngre. Der stod jeg også i min forældres garage. Bare stod og legede med bolden flere timer om dagen. Og det var sådan, jeg lærte at kunne alle de ting, jeg nu kan med bolden i dag. Det var da jeg trænede, da jeg var lidt yngre. Men vi skal lige have fundet ud af, hvordan vi gør det til en overraskelse for Mikkel herinde. For jeg tænker, vi overrasker ham herinde, hvor han jo bruger så meget tid. Han har selvfølgelig også sit værelse og haven derude. Men herinde, det er altså der magien, den sker. Så vi skal lige finde ud af, hvordan vi gør her. Jeg kommer til at gemme mig ind bag døren her. Og så på et eller andet tidspunkt, så får jeg et signal. Og så kommer jeg så herud og overrasker ham og spørger, om han har lyst til at være en del af teamet. Jeg har lige fået lov til at se Mikkels værelse. Og igen, Mikkel han aner ikke ved ham. Så Mikkel, det beklager jeg nu, jeg skal gå ind på det værelse. Jeg ved ikke, om det er dig, der har reddet sengen, eller det er din mor, men det ser altså meget godt ud. Og her har vi en FC Midtjylland trøje, så jeg håber, han bliver glad for gaven senere, for det har noget med FC Midtjylland at gøre. Jeg kan faktisk se her, det er en trøje, jeg har skrevet under. Nok min gamle autograf. Der har han lidt billeder og lidt af hvert af folk her. Han har taget nogle billeder med. Kasper Dolberg kan jeg se. Altså landsholdsspillere og lidt freestylers og lidt af hvert. Ajax var jeg faktisk ikke lige helt klar over, at han er stor fan af. Jeg kunne forestille mig det måske på grund af Kasper Dolberg. Han spiller dog ikke mere. Der stod også Ajax ude på døren. Det er i hvert fald hans værelse. I kommer selvfølgelig ikke til at se alting er huset, for nu skal vi lidt og gøre klar. Så meget tid har vi heller ikke, og så kommer Mikkel altså. Jeg skal også have min Brise FC uniform på det hele, så lad os få præsenteret den første spiller. Og lad os se, hvad han kan med bolden. Så
Så er vi tilbage i garagen her. Vi har tøjet til Mikkel her. Mikkel Christensen hedder han. Så vi står bagpå her og Brise FC om foran. Jeg har også selv fået tøjet på. Men jeg vender det sådan her. Lad os se, hvad jeg kan finde det lige her. Ja. Så han ikke kan se, hvad det er, der er på forsiden. Så han bare kan se, det er hans navn. Og så tænker jeg, at den kommer til at hænge her. Mikkel han kommer her om kvarters tid. Jeg er virkelig, virkelig spændt. Og sådan en lille smule nervøs, for jeg håber selvfølgelig, at han bliver glad, og han er klar på at være med på holdet. Men det bliver spændende. Så vi sætter et par kameraer op nu, og så venter vi egentlig bare på Mikkel, han kommer. Så forældrene og familien kommer til at filme ham herude, når han går ind, og så filmer min kamera, når vi så kommer herind. Ja, Dorte, hun retter lige ud. Det er nok mere et job for hende. Men vi skal selvfølgelig også huske det her med afstanden her, de her tider. Så vi kommer ikke til at give high five eller krammer eller noget som helst. Vi kommer til at holde god afstand til hinanden, og hvis vi jonglerer med bolden, så holder vi også afstand til hinanden. Hej Mikkel! Hej! Er du overrasket? Ja! Du får altså lige en high five med foden her. Vi må ikke rigtig give krammer eller high five. Har du kage med til mig? Er det til mig? Ja! Jeg tænker, vi stiller lige kagen først. Hej! Har du tjekket det her? Jeg hørte, du har snakket lidt om Brise FC. Kan det passe? Ja. Så hvis jeg nu vinder den om, og der er logo på, og så er Christensen bagpå, hvad siger du så? Til mig. Selvfølgelig er til dig. Tak. Det var slet. Der er også shorts og strømper med her, så du kan få det hele på. Nu ved jeg, du er ligesom mig, du kan godt lide ankelstrømper, ikke? Jo. Så hvis du ikke gider bruge dem, så giv dem til en ven eller, ja, eller gør et eller andet. Men jeg har selvfølgelig lyst til at spørge dig, om du har lyst til at være en del af Brise FC. Ja. Som den første. Ja. Du er den første spiller, der kommer med. Nej. Ej, det er også ordentligt. Der er mange kameraer på. Så Mikkel han er altså den første spiller, der bliver præsenteret på Brise FC. Så jeg tænker, vi skal klæde lidt om, og så skal vi da lave et tricks, hvor du normalt træner. Ja. Skal vi gøre det? Så har vi fået klædet om. Mikkel han er også kommet i tøjet. Jeg har også fået shortsen på. Er du faldet lidt ned? Ja, lidt. Og hvordan er det nu? Vildt stærk. Jeg ryster også lidt selv. Jeg tror faktisk, det er første, jeg er sådan rigtig nervøs for at filme et video, for jeg var bange for din reaktion. Har du trænet meget? Ja. Hvor meget? Rimelig meget. Altså, nogle gange så er det i hvert fald hver dag, som cirka 1-4 timer om dagen. 1-4 timer? Ja. Kan du holde til det? Ja, ja. Jeg har set på Instagram, du sender live flere gange nogle gange, ja. Så det betyder, at du træner flere gange. Vi går bare direkte i gang. Det må næsten være det eneste trick, jeg kan, som du ikke kan. Ja. Kun fordi jeg har så lange ben. Okay. Jeg kan sige, den kunne jeg engang. Det kan min knæ ikke holde til mere. Ja, så er det. Okay. Det var godt, du lavede altså flere tricks, jeg ikke kan. Altså, jeg har lyst til at give dig en high five, men du bliver nødt til at få den på foden. Desværre, men godt gået. Tak. Er den bedre dig? Om han er bedre mig? Ja. Altså, du er nok ikke bedre mig endnu, men jeg vil sige, på din alder, der er du klart bedre mig. Så det er jo på din alder, der kunne jeg ikke i nærheden af det, du kan. Bum, men, bum. Jeg har egentlig ikke så meget mere, udover at jeg håber, du er glad for at være med. Ja. Og du forhåbentlig blev positivt overrasket. Mm-hmm. Det havde jo været noget lort, hvis du havde sagt nej. Men fedt, du kan være med, og vi kommer selvfølgelig til at lave forhåbentlig en masse flere ting i fremtiden. Hvis du har lyst til at være med? Ja.
Og forhåbentlig har det også givet dig lidt motivation til at blive ved med at træne med bolden. Mm-hmm. Og blive endnu bedre, så du forhåbentlig om 15 år er dobbelt så god som jeg er med bolden. Måske med et par danske mesterskaber også. Jeg ved, du træner op til Danmarksmesterskaberne i tricks. I kan også gå ind og følge Mikkel på Instagram. fstyle_Mikkel, det står her i beskrivelsen. Så kan I følge med, hvis I vil se nogle flere tricks. Så tak for det. Du får en mere her. Jeg vil gerne give dig en high five med kraven, men det bliver det ikke til i dag. Så smutter vi. Mikkel, tak for det. Selv tak. Vi ses lige pludselig, ikke? Vi ses. Vi ses faktisk lige om lidt. For det, der er det sjove nu, det er faktisk, at jeg skal ud til FC Midtjylland stadion. Og det var egentlig planen, at jeg ville sige til ham, at jeg havde en ekstra overraskelse ude ved stadion. Men så kom hans mor med en rigtig god idé, om vi skulle gøre det hemmeligt. Så det vil sige, at Mikkel han tror, at jeg bare lige var kommet forbi i en halv time for at sige hej. Og tilbyde ham en plads på holdet. Men nu skal vi altså ud til stadion, hvor der venter ham en endnu større overraskelse. Det håber jeg ikke, han føler. Jeg tror, den store overraskelse, det var selvfølgelig, at han skulle med på holdet. Men der venter ham en overraskelse mere, og jeg glæder mig sindssygt meget til at komme ud til stadion og vise det til ham. Han tror, at jeg er på vej hjem nu. Eller i hvert fald op til noget familie. Han har ingen anelse om, at vi rent faktisk er på vej ud til FC Midtjylland Stadion. Så vi kommer derud først, og så sender vi lige med en sms, og så tror jeg, de logger ham på McDonald's eller et helt andet sted hen. Han tror i hvert fald, han skal et helt andet sted hen, og så kommer de faktisk ud til stadion, uden han aner, hvor de skal hen, eller hvad de rent faktisk skal. Så er vi kommet ud til stadion, som I kan se her i baggrunden. MCH Arena. Vi skal lige ind i Ulveshoppen, som det hedder. Lige at få fat i nogle ting, som Mikkel selvfølgelig skal have. Han er fan af FC Midtjylland, så derfor så skal han da have lidt fra FC Midtjylland af. Så jeg fik at vide, at jeg bare skulle holde herude foran, så jeg går ud for, at jeg gerne må parkere lige her. Ulveshoppen. Her er vi Ulveshoppen, som er FC Midtjyllands fanshop. FC Midtjylland her. Ulveshoppen, alt FC Midtjyllands merchandise, det her det bliver i hvert fald det meste af det bliver produceret, går ud fra. Her har vi min pakke her. Det skal siges, Mikkels pakke den ligger inde i omklædningsrummet, så han får sin pakke ind i omklædningsrummet, hvor der er legnet noget lækkert op til ham, så han får den bedste pakke. Jeg har selvfølgelig også fået en lille pakke her, så vi kommer til at ligne hinanden, så i stedet for at vi har Brise FC på lige nu, selvfølgelig er Mikkel forhåbentlig fan af Brise FC, men han er også fan af FC Midtjylland. Så går vi ind og tager noget FC Midtjylland tøj på, så for hans skyld, så tager jeg altså også noget på. Og der er allerede lavet Brise 11, så vi kan stå og jonglere lidt i FC Midtjylland derinde, så han både er med Brise FC, men også FC Midtjylland i den samme video. Så jeg tænker, jeg klæder lige om, og så går vi hen til omklædningsrummet, så I kan se det. Og så får vi Mikkel herud. Jeg har sendt en sms, at de skal begynde at køre. De har 20-30 minutter herud, og så er vi altså klar. Så er vi klar til at møde Mikkel. Vi skal selvfølgelig også lave lidt tricks hen ved banen. Om vi kommer helt ind, det tror jeg ikke, men hen ved banen, hen foran har vi i hvert fald fået lov til at stå, så lad os komme derhen. Kom ind af hovedindgangen. Lad os komme ind i omklædningsrummet, hvor vi har legnet noget lækkert op til den unge knægt. Ja, FC Midtjyllands omklædningsrum, hvor vi har legnet noget op til Mikkel, som er fan af en bestemt spiller herinde, eller i hvert fald den spiller han nok bedst kan lide. Håber jeg, det er det, jeg har fået at vide. Så vi har altså en Evander, deres brasilianske spiller, der kan mange lækkerier med bolden. Det er sikkert derfor, Mikkel han synes, han er fantastisk. Men vi har en helt sæt med Evander her. Der er t-shirt. Der skal også gerne være noget shorts og lidt af hvert. Det ligger lidt rundt omkring. Så vi skal have Mikkel i et FC Midtjylland sæt, og så skal vi ud og lave nogle tricks herude. Okay, Mikkel han er ankommet lige herude nu. De ved ikke, vi er her. Så jeg ved, jeg kan ikke rigtig se noget. Men de skulle være lige herude nu. Er I stadig i bilen? Jeg får signaler heroppe. Hvad? Er du stadigvæk her? Kom ind, kom indenfor. Det er hundekoldt derude. Du får high five igen. Så er Dalmand. Har du musik her? Nej. Han gad ikke med ind. Du gad ikke med ind? Nej, for hvad skal vi? Nå, vi har en overraskelse mere til dig. Så kom med herind. Har du været inde i omklædningsrummet før? Mm. Aldrig? Nej. Det får du lov til i dag. Det er omklædningsrummet. Og jeg har fået at vide, at du godt kan lide nummer 10. Er det fast? Ja. Evander? Ja. Så vi har fået lavet et helt nyt sæt til dig med Evander.
Grunden til, at jeg ikke ville lave flere tricks hjemme med dig, det var fordi, jeg vidste, vi skulle herud og lave nogle tricks. Og jeg håber, du først prøver at tage sættet på, og så tager vi en tur ud. Vi kan nok ikke komme helt ind på banen, men vi kan få lov til at stå lige nede foran og stå og lege med bolden. Så får vi sådan en rigtig videoproduktion, hvor man lige cutter i det, ikke? Ja. Så? Bolden derude. Mikkel, tag bolden. Ja. Så er det kampdag. Lidt fjollet. Der er langt derned. Du skal kaste den højt, jeg skal kaste den lavt. Ja, det er stærkt. Ja, en mere. Nu prøver vi at lave et trick, som jeg elsker at lave. Jeg ved, Mikkel han har set mig lave den, og derefter så har han så øvet sig på den. Er det rigtigt? Jo. Så nu prøver du at lave den til at starte med, og så prøver jeg at slutte med den. Hvor er det? Så er vi lige sned og ud på banen. Vi må bare ikke spille herude, Mikkel, vel? Nej. Vi må godt gå herude og tage et billede, vi må bare ikke spille herude. Ser du til banen? Kan du godt spille kamp her i dag? Ja. Er det målet en dag at komme herind og spille? Også det. Også det. Vi prøver at sidde så langt væk fra hinanden som overhovedet muligt her. Men Mikkel, jeg vil sige tusind tak, fordi du, jeg skulle til at sige, gad at være med. Du, jeg ved ikke, du er ikke blevet tvunget til at være med, men jeg håber, du har haft en god dag, og at det ikke har været for meget. At du forhåbentlig er blevet glad, og synes, det er fedt at være med. Har jeg ret? Ja. Og jeg glæder mig til at se din udvikling fremadrettet. Selvfølgelig kan I gå ind og følge med på Mikkels sociale medier, selvfølgelig på Instagram, det står her, hvad han hedder derinde og nede i beskrivelsen. Og så håber jeg, at du giver den gas med bolden og kan være med til at inspirere så mange af jer derude, som ser med. Så hvis I godt kunne tænke jer at komme med på Brisa FC på et eller andet tidspunkt, så kan I jo se, hvad Mikkel han kan. Og så kan I jo arbejde jer derhen af. Der er ikke nogen, der siger, at I skal være lige så dygtige som Mikkel. Det vigtigste for mig, det er, at I viser, at I gerne vil det, og I giver den gas med bolden. Så derfor så kan I jo tag Brisa FC på Instagram. I kan også bruge hashtagget Brisa FC, hvis I gerne vil have, at vi skal se det hele. Bliver vi tagget derind, jamen, så kan det være, at vi ser det hurtigt, men bruger I hashtagget BriseFC, så er vi i hvert fald sikre på, at vi kan se det i fremtiden også, hvis jeg ligger de alle sammen under BriseFC. Så giv den gas med bolden. Der er ikke nogen, der siger, at I skal blive lige så god som Mikkel, men I skal bare vise, at I gerne vil det. Og som sagt, så er det ligegyldigt, om I sparker på mål, laver tricks, whatever. For os, det handler det bare om, at man kommer ud og har det sjovt med bolden. Og det er også derfor, du laver så mange tricks, fordi du synes, det er sjovt, ikke? Jo. Og en eller anden dag, så bliver du forhåbentlig lige så god som mig, og forhåbentlig endnu bedre. Så, ja. Så kan det være, at det er rollerne derom, men det er dig, der interviewer mig, og det er mig, der skal med på dit hold. Men du får den sidste high five med foden, og så håber vi, I har nyt at se med. Like selvfølgelig gerne video, og abonner på kanalen, og tilføj også på de forskellige sociale medier. Husk selvfølgelig at følge Brisa FC de forskellige steder, det er rimelig vigtigt, for vi annoncerer snart en ny spiller. Og du er også spændt på at se, hvem næste er, fordi Mikkel han ved det ikke. Han vidste ingenting om i dag. Du vidste ikke engang, at du skulle herud. Nej. Det I ser nu, det er filmet efter, jeg har skudt video med Mikkel. Men grunden til, at jeg lige filmer lidt ekstra, det er fordi, jeg har fået fat i en videohilsen fra en person, som Mikkel også godt kan lide. En person, der har spillet i FC Midtjylland. Faktisk også en person, jeg har lavet noget video med på et tidspunkt, hvor jeg stod op i et film-videotårn, som de bruger til Superliga-kampene, og sparker en bold ned på midten af FC Midtjyllands stadion. Han har sendt en videohilsen, hvor han ønsker ham tillykke med, at han er kommet med på holdet, men også hvor han roser hans tricks. Så nu tænker jeg lige, at vi tager en tur hjem til Mikkel igen, den unge Mikkel, hvor familien de viser ham den her videohilsen, så man kan se hans reaktion. Så nu får han heller ikke flere overraskelser i dag, men Mikkel Duelund, tusind tak, fordi du gad at sende den her video til Mikkel. Jeg ved, han bliver super glad for det. Så. Hej Mikkel, kæmpe stor tillykke med at komme med i Brisa FC. Jeg snakker lige med Brisa, og han sendte en video af nogle af dine tricks. Det ser satan ned med skarpt ud. Jeg tror slet ikke at tænke på, hvis jeg skulle begive mig ud på nogle af de ting, du laver der. Så ja, alt held og lykke herfra. Jeg håber, det kommer til at gå rigtig, rigtig, rigtig godt. Der er langt derned. Du skal kaste den højt, jeg skal kaste den lavt. Ja, det er stærkt. Ja, en mere.